Film eller tv-serier? Det er film. Jeg kan utrolig godt lide at få en afrundet oplevelse på en aften. Popcorn eller slik? Popcorn. Rasmus Bruun eller Frederik Silius? Begge to, selvfølgelig. Man kan ikke vælge mellem sine elskede børn. JFK, filmen eller 13 Days? Det må blive 13 Days. Tom Cruise eller Natalie Portman? Natalie Portman, selvfølgelig. Iron Man eller Captain America? Iron Man. Vil du helst spille helt eller skurk? Det er næsten altid sjovest at spille skurk. Stegt med persillesauce eller amerikansk burger? Jeg elsker begge dele, men det må blive stegt flæsk. Filmoptagelser eller live-teater? Det kan man heller ikke vælge imellem. Men filmoptagelser, nørderiet omkring filmoptagelser er fedt. Hollywood eller Danmark? Danmark.